Vi ved, at naturens ressourcer er begrænsede. Vi bliver stadig flere mennesker, vi ønsker øget velfærd, og vi oplever målbare klimaforandringer. Derfor bør vi sætte vores syn på affald i perspektiv. Hvordan gør vi affald til en ressource? Genbrug af mursten er vores bud på, hvordan vi øger ressourceudnyttelsen af affald. Regnskabet er ret simpelt. Man sparer et halvt kilo CO2 per genbrugt mursten. Der går ca. 16.000 mursten til et enfamilieshus. Det giver 8 ton sparet CO2. Eller sagt på en anden måde, man sparer 98% af energien forbundet med at brænde nye mursten. Der er ikke noget nyt i at genbruge mursten. I gamle dage der håndrensede man stenene og tog dem med til det næste byggeri, fordi det var værdifuldt og et smukt materiale. Ofte så kan vi fortælle, hvor stenene de kommer fra. Og når vi så leverer stenene til et nyt byggeri, så følger historien med over i det nye byggeri. Og dermed får både hus og sten en fælles historie. Når vi modtager murstensaffald til genanvendelse her på fabrikken, så renser vi dem ved hjælp af vibration og med hænder i kvalitet og størrelse, og ingen brug af vand eller kemikalier. Vi kan ved at anvende den her teknologi gøre de gamle mursten tilgængelige for markedet i store mængder. Hvordan sikrer vi, at udviklingen af vores levestandard ikke sker på bekostning af vores ressourcer? Gamle murstens bidrag til en bæredygtig udvikling handler om genbrug af byggematerialer. Og råmaterialet findes faktisk de fleste steder i rige mængder. Vi samarbejder allerede med en række kommuner om at modtage deres teglfraktioner, og vil gerne udvide samarbejdet til flere kommuner og på sigt også til EU. Vi vil i Danmark kunne rense 30 millioner mursten om året. Den produktion vil kunne oprette 400 arbejdspladser. Og energien, man sparer i forhold til at brænde nye mursten, svarer til opvarmning af 3.000 parcelhuse i et helt år. Vi forlænger ikke bare murstenenes livscyklus. Vi tilfører nye byggerier kulturhistorisk værdi og kvalitet. Stenens slid og ælde og patinering fortæller deres helt egen historie. Igennem EU-projektet ReBrick er vi i gang med at øge det europæiske marked for vores teknologi. Genbrug af de gamle mursten, det er vores bud på en bedre ressourceudnyttelse.